Jamen, velkommen til. I dag har vi påskesøndag den i april 2023. Ja. Ja. Og hvad er det, vi skal lave i dag? Bygge robot og Lego. Ja, vi skal bygge noget her. Vi prøver at bygge en robot ud fra de her forskellige klodser, vi har her. Ja. Hvad er det for en robot? Er det en farlig robot? Nej, de er nu meget så gode. Men det her er en robot, en evil-check robot. Ja, men er det en hjælperobot, der hjælper andre mennesker på gaden, der kan komme over på den anden side? Jo, check-robot kan godt hjælpe mennesker. Ja, og hvis der kommer ildbrand, kan de så slukke ilden? Robot-check kan godt svare, den kan godt spise den. Ilden, den spiser ilden, simpelthen. Ja, men multi-bad guy er også en bad guy. Ja, lad os prøve igen så. Hvad skal vi så bygge? Vi kan bygge check-robot for os. Okay, jeg er klar. Jeg venter. Oh. Vi venter. Okay. Spændt. Jeg tror, vi skal... Jeg er lige ære på forne. Ja. Mangler vi nogle ting op der? Ja, her er en glødklods. Ja. Og jeg lige glemte, vi mangler et ting. Ja, godt. Og så putter vi nogle ting, så de kan betage den. Jeg var på at finde den anden ting, der var der før. Ja. Jeg tror, jeg har fundet den. Okay. Så det er en slags fødder, vi har nu, en krop. Ja, og så har vi armene. Armene, ja. Okay. Dem er de driller nogle gange. Driller de falder de af? Ja, se. Hvis jeg tager det af, så kan de godt falde ned. Okay, ja. Vi skal bare brætte den rigtig hårdt. Ja, det skal sidde først. Ja. Nu skal vi... Jeg vil jo skyderen. Skyder? Ja, fordi Jack kan blive stået, når Jack Robert har skyderen. Ja, det er også. Og så har han nogle diamanter. Og så er der en gul først. Ja. Og så en rød en. Ja. Og så putter diamant på. Diamant, okay. Så er hans pistol mere kraftigt. En kraftig pistol, ja. Okay, så. Okay. Vi skal bare... Så mangler vi en ting der. Ja. Nu kan den drille den. Ja, det gør den jo. Det er fint. Okay, på den. Sådan der. Det var flot. Så mangler vi Jack-robot hovedet. Ud at tage på noget. Ja. Så mangler vi en ting der. Ja. Så mangler vi der. Okay. Jeg tror, det kan godt slukke ild med den her. Den kan godt slukke ild, ja. Det er, der kommer jo sådan set vand ud herfra. Ja. Og hvis det var en ond robot, så ville der komme noget ondt ud af. Sådan noget som laser eller et eller andet håndsvagt. Men her, der kommer vand ud. Ja. Det er da flot. Ja. Skal vi prøve at vende den om, for at se, hvordan den ser ud den anden side? Ja, nu er den færdig. Okay, ja. Jeg er Jack-robotten, og jeg beskytter byen. En gang imellem bliver jeg lejet af Batman til at komme ud og passe på Gotham City, hvor jeg smadrer alle heltene. Nej, du mener skurken, ikke? Jeg smadrer alle skurkene. Korrektion. Error. Ja. Ja, vi må lige rette. Jeg er en ny robot i verden. Jamen, han har også nogle andre pistoler, man kan bruge til ham. Og vi har nogle pistoler, man kan sætte på, ja. Jamen, ja, men det kan også være nogle sand derude. Ja. Det er godt. Så vil vi gå til næste robot. Skal vi have en robot til? Ja, vi skal have
In, der Tod, den hat den. Den Hohenrobot. Ja, yeah, I know Mönchsy Bad Guy. Mönchsy Bad Guy, ja. Ja, Mönchsy Bad Guy, hvor det betyder Alarm Dude. Mm. Okay, så bygger vi den. Men, og så mangler vi, de her ting, der hænger skrige højt. Ja. Jeg lige glemmer, at man kunne have, skulle ild også. Kan man også skulle ild, ja. To ulands bund. Jeg tror, det er jetpack. Ja. Sådan. Og den driller lidt mod. Det gør det nogle gange. Nu er den færdig. Ej, en sej robot. Og den skriger rigtig højt. Den skriger højt. Og den kan flyve. Og den kan flyve også. Var det det? Var det det, vi skulle bygge i dag? Nej, vi skal lige have de andre robotter. Okay, er vi klar? Så kommer næste robot. Okay. Jeg tror, det er Leopard Jake robot. Leopard Jake robot. Okay, det er fint. Okay. Fint. Her er tale. Mm. Okay. Ja. Nu er vi der på. Mhm. Ej, hvor flot. Det er halv robot, halv bilen. Er det rigtigt? Han er en leopard. Leopard, okay. Så det er en halv leopard og halv robot. Okay. Og så kan man sidde derinde og styre. Men Jake har altid styrer den. Okay, Jake styrer den. Sådan. Jake-figuren styrer den. Sådan. Det var flot. Så tager vi den sidste bygning. Det er ikke bygning, robot. Robot, bygge, projekt. Yeah! Og det er en evil robot. Den er ond, og den har det er fordi det her røde der, det er, man brænder sig, hvis man sætter fingrene ind i det der røde der, ikke? Metal. Det røde metal der, det er bare simpelthen noget, man skal holde fingrene væk fra. Ikke? Jeg tror, at mave vi skal bygge en, det er bare en tog. Mm-hmm. Sådan, det var flot. Ej. Jeg er den onde robot, jeg destruerer alt på min vej. Vi kan lige putte på statue. Og en standerfinger. Sådan, så sidder vi med fast. Det var rigtig godt, Jack. Så nåede vi der. Ja. Så kan du sige, vi ses til næste gang. Vi ses til næste gang. Hyggeligt at have dig ude. Hej hej. Hej hej.